gør han ikke. Okay, det kommer du heller ikke til at bakke op om, eller hvad? Hvad siger du? Det kommer du heller ikke til at bakke, det kommer du til at bakke op om, eller hvad? At han ikke giver en undskyldning. Ja. Det er hans eget selvvalgte valg. Jeg har ikke noget med det at gøre. Du er ikke der styrer showet, eller? Jeg styrer showet, men om han giver en undskyldning eller ej, det er hans eget problem. Så du vil ikke føre business, eller det du fortæller mig, eller hvad? Jeg vil gerne føre business, men I får ikke en undskyldning. Jeg prøver at gøre dine ting. Det er ordentligt. Så må jeg have det. Prøv at høre, Don. Hør lige, hvad jeg siger, okay? Det kan vi ikke fucking tillade. Okay. Det skal aldrig nogensinde ske fucking snakke sådan her til mig eller min familie. Okay? Og man ligger her og hygger sig der, fordi han fucking har en stor mund. Hallo? Når jeg snakker, så vender du dig ikke om den, okay? Lad mig lave den samme. Lad være med at lave. Lad være med at lave den samme fejl. Lad være med at. Hallo din fucking lille Adam. Lad være med at lave den samme fejl, som din lille stikkerant gjorde, okay? Hvis du vil køre business, så kører du business, okay? Stikkerant. Har han stukket? Ja. Siger du han stikker nu? Siger du han stikker? Ved du ikke, hvad stikkerant er? Okay? Jeg har ikke noget at snakke med dig om nu. Hvis du har stukket min bror nu, så er det fint. Så er det sådan, vi kører. Det er fint. Lige præcis, og du sagde også, at du var pisse ligeglad, hvad vi gjorde med ham. Det var op til os selv. Så jeg synes bare, du skal fisse af med dig, Don. Din fucking lille homo, mand. Og så lad mig lære dig lidt, og hvis du har brug for at lære lad den ligge, lad dem køre. Lad dem køre. Lad den ligge, og lad dem køre. Du ved, hvor jeg holder til hende, når du gerne vil lære lidt om respekt. Ja, det er fint, den, ikke?